Fuck no. Hvad du spiser til morgenmad? Für morgen yoghurt med banan og honning. Og hvidt brød med solbærmarmelade. Hvad så? En kaffe. Det var dårligt latte art. Kameramanden skal ikke gå i vejen næste gang. Shit. Jeg prøvede lige at lave noget sejt. Ja, du var lige i gang med at lave noget sejt der. Hva? Filmer du hele den lige nu? Ja. Hvad har du der? Carbo race. Von Pure Power. Shit. Ej, den mikrofon lige der ikke med knockout. Hvor gjorde det den der? Jeg putter 80 gram kaffe i lort. Ja, du. 80 gram i hver? Hold da kæft. Så det er sukkersødt? Ja. Det må man da sige. Sidste gang puttede jeg 100, så det var lige over igen. Det er lidt federe at være herinde i et løb. Stod virkelig over. I have all my things with me. Yes. Uelse fritidscenter. Nå, vi skal høre de fede bangers i dag. Ja, er du klar, Iben, til det? Jeg tager den, der tager 35, fordi så viser den rigtige vej. Yes. Vi skal køre Lystrupvej. Everything is good. I hope. Roll in. There is nothing left. Hvad skal du lave? Fuck skal jeg lave? Jeg tror, jeg skal ud og cykle i løb i dag i hvert fald. I signed up for a race. Og så for a race. Oj. Det er bare fra i går. Han tænkte lige, no way. Jeg cyklede 97. I C-klassen. Og det er en meget åben rute. Altså, der er meget vind, hvis der er vind. Og ellers så er det bare derudad. Se stop. Ja. Det bliver spændende løb. Ja. Der er så mange Roskilde-rytter. Snakker lige med Victor om, hvad planerne er. Så det bliver sjovt. Hvad er planerne? Bare hvis vi sidder sammen, så vil vi lade Victor lade mig og Jakob sidde foran, og så Victor helt forrest, og så lige lave den der, hvor man lige tager lidt ekstra på bremsen. Der er sådan 2 kilometer, sådan en lang strækning op til mål. Så lad ham køre afsted. Let's go, drengene, hva'? Se. Drengene har en plan, jo. Ja. Og ellers lader man tage nogle dumme føringer, så. Hvad er de bedste? Okay. Always be the best. Ses. Et eller andet med mit baglår, venstre baglår. Er det rigtigt? Ja. Det var det bare lige skal varmes op. Og så ud og køre. Du må bare lytte på det. Ja, det er fint. Lytte på det. Du skal ikke overkøre det så. Det skal jeg. Tak, Malte! Ikke vel ligesom sidst. Hvor halvdelen af det mig skjold siger, at det ikke kan komme med. Jeg kigger til siden, så står der kamera helt op ansigt på mig. Hvad skal man sige? Jeg må gøre mig. Kommer nu, kommer nu. Vi kan ikke sige nogen lyd, Malte, hvis det kommer andet, vi siger. Det går Malte!
Jeg har så gode ben. Ja. Og så sidste, jeg træder bare til, og så sætter den så bare. Jeg kan slet ikke både mit ben. Krammer det fuldstændig. Godt, du slapper af nu. Jeg kan ikke, hvad der foregår. Den der sadeposition. Mm. Hvor er det irriterende, seriøst. Fuck, hvor er det frustrerende, mand. Ja, det er 100% frustrerende. Venstre bagluk er også ondt nu. Nu må der sgu lige tage. Det var fandme nederen. Ja. Prøv lige at koncentrere dig. Prøv lige at tage Du er rolig ud af alle omgange. Ja, men jeg har også fucking gode ben, og jeg har det ikke hårdt eller noget som helst. Jeg synes, det var mig, der havde filmet med, så havde jeg gjort mig lidt mere ud. Nej, ikke? Jeg havde... ja, det er fandme skidt. Dengang jeg løb, der løb jeg bare hang først 10 gange. Mm. Det gør du ikke engang. Nej. Så det er det meget. Prøv at trække vejret ned i din lænd. Ned i lænden. Og så lad lænden ud i sig der. Yes. Men du så godt ud, Malte. Nå, det var godt, jeg så godt ud. Jamen, det Det gjorde er det du. vigtigste. Er du sindssygt, Markus også? Han sidder bare helt op på. Well, I tried. Så skifter jeg cykel, og så får jeg krampe. Kan det sige så meget, eller hvad? Det var mig, der er dårlig. Nej, det tror jeg sgu ikke. Jeg ved det ikke. Det er ikke dig, der er dårlig med det. Nej. Du har fået ny 40 kpr. Jeg tror lige, du skal op i magnesium. Det er så irriterende. Altså, jeg er sur. Det er jo ikke sjovt, det her. Men det er en del af gamet, og jo bedre du kommer igennem det og siger, okay, jeg får krampe, jeg har gjort det 2 løb, nu er jeg nødt til at gøre noget andet. Ja, nu så gør det. Vi ruller. Vi ruller. Ja, men today skal vi køre i Sandbjerg. Kampionesrunden her. Så lidt mere kopieret. Ja. Se, så starter vi. Nå. Lidt mere kopieret. Så vi håber, den ligger til mig. Men i dag skal jeg køre lidt mere konservativt, fordi de første gange har jeg ikke gået sådan helt vildt godt. Så vi må se. Bare ud og have det sjovt. Det er det, man skal huske på. Man skal have det sjovt. Så i dag skal jeg bare have det sjovt. Og hygge. Jeg kører 94 i dag. Ja. Så cirka 2,5 timer. Mm. Forhåbentlig. Uden kramper. Så 94. Let's get it, man. Let's get it. Jeg kiggede efter dig, jeg kunne ikke se dig. Skal vi tage den der jeg er på? En regnjakke? Det er spændende så. Hvis Ja. det skifter undervejs. Det gør det. Der kommer ordentligt by, og så går det væk. Hvad kører du så omgang? Bare sådan noget. Bare lige få benene i gang, og så sådan lidt intervaller. For at få pulsen lidt op. Så kroppen er klar til at give det et shot. Ja. Og få kroppen i gang. Nå, det er fast. Max 1000. Ja. Så er gode ben i dag. Jeg synes slet ikke, jeg har sprintet i dag. Nå, jeg er faktisk spændt. Jeg er glad for det. Sådan. Sådan. Der lander en fucking bare. Er det det? Ja. Eller overtænker det? Nej. Men er det der til træning, eller hvad? It's not you. Så er det oppe i hovedet, mand. Hvis ikke er der til træning, så er det oppe i hovedet. Det er i hovedet. Det er i hovedet. Det er i hovedet. Det lille hoved her. Det er jo ikke fordi, det er koldt. Nej. Jamen, så kan vi ned nu. Der er en maskine. Tænk på det i dit hoved. Så prøv at slappe af lidt om det. Det er meget hæt. Hvis ikke er der til træning, så er det i hvert fald enten i hovedet lige nu, ikke også?
Det skal nok gå over det hele. Gør konservativt. Gør konservativt i dag. Hvis nogen spørger. Du skal bare ud over stepperne. Hvis nogen spørger, så er vi det med råd. Ja. Du må godt se det. Kortere tid, jeg kan bange ham, når jeg kører lige på, end når jeg kører forfra. Ja. Så det var det, der gik galt. Hvis jeg lige skulle opsummere, hvad der gik galt. Man kan ikke få ham hver gang. Jeg fik ham sidst, jo. Skal du tænke på? Nej, det er det ikke. Let's fucking go! Og her kom Seefeldt i mål. Jeg kører bare med krampe i begge bagler ud det Hvor er det sving fucking der. godt lavet. Ja, jeg kører på bakken derovre. Gjorde du det? Jeg angriber, og så henter jeg den anden gruppe, forreste gruppe. Nej! Jeg lå bare det felt, og sådan, du. Jeg skal ikke noget. Ja. Fuck, det var godt lavet. Det er sygt kørt. Tillykke. Godt. Så kører. Tak lige måde, mand. Styrer bare feltet, han styrer bare feltet derude. Det er bare, styrer bare tempoet. Kan du mærke, du havde gode ben? Ja, jeg havde gode ben, rigtig gode ben. Men jeg fik bare krampe, da jeg sprintede. Ja. Du lignede også en, der var rimelig. Jeg var helt i syrebadet fra det der angriber. Men du fik bare hullet. Ja. Folk Ja, fuldstændig. Folk alle tøvede. Men for alt var smadret. Ja. Du var selv smadret, men du gjorde det. Ja, man skulle gøre det, når man har det allerhårdest. Ej, det er også sindssygt, Holy mand. shit, mand. Ja, hvorfor kører folk ikke efter mig? Jeg kan bare lige blive klar. Fed sprint. Ja. Var det sjovt? Ja, jeg har kørt med krampe i begge baglov. Gjorde du det? Ja. Sådan, mand. Ja, det var... Ja. Nu ved du, at du kan håndtere den der fucking krampe der. Fuck den krampe, mand, når den kommer. Præcis. Fuck dig, mand. Fuck, det er sindssygt. Det er en kunst at kunne håndtere en krampe. Ja, for helvede. Ja. Kunne jeg ikke sidste uge. Det var ikke så langt. Og hej. Hej. Max. Hej, Victor. Hej, Victor. Det er maskinen for... Det er maskinen. Eller, hvad er det? Skensved. Ja, det kan vi godt sige. Maskinen for skønt, så det lyder sygt, ikke? Fuck, de bliver bange for mig nu. Jeg gør det for Max, jeg sagde også derude. Ja, nu er Lukas og Max, og jeg synes, det var sjovt den måde, de sådan... Og Lukas er sådan noget, okay, fuck det der, det er bare hygge det her. Jeg kan tage nogle meget om råben. Ja. Det er jo fedt, at det virker på dig. Ja. At du stadig kan køre et taktisk fedt løb. Ja. Du... Når jeg ikke kunne sprinte i første løb, og at DNF'ede i anden løb, ikke fordi jeg fik krampe, så har jeg slet ikke regnet med at vinde overhovedet. Jeg skulle noget af en turnaround. Ja, what the fuck. Men jeg angreb fuldstændig, altså på det helt rigtige tidspunkt.